Til forsøget, hvor vi skulle regne den specifikke varmekapacitet for henholdsvis aluminium og messing, skulle vi bruge følgende. En flamenco-kop med vand, gryde med kogende vand, vi har varmet op med den varmeplade, et aluminiumslod på 100 gram, et messinglod på 100 gram og et termometer. I første forsøg, hvor vi så skulle udregne specifik varmekapacitet for messing, indsatte vi bare vores resultater ind i denne formel, og vi ender så med dette stykke. For at finde enheden for en specifik varmekapacitet, kan vi se, at enhederne går ud med hinanden. Kilo går ud med kilo, og grader Celsius går ud med grader Celsius. Derfor ender vi så tilbage med denne enhed. Kilojoule divideret med kilo gange grader Celsius, og har derfor fundet ud af, at den specifikke varmekapacitet for messing er 0,428 kJ per. Efter vores udregninger af den specifikke varmekapacitet for messing, skal vi regne afvigelsesprocenten. Vi fandt den oprindelige specifikke varmekapacitet på nettet, hvor der så stod, at den var 0,380 kJ divideret med kilo gange grad Celsius. Vores afvigelsesprocent er derfor, som vi har regnet her, 12,63%. Vi kommer ind på fejlkilder, efter vi har fortalt resultaterne om aluminium. Ved andet forsøg skulle vi beregne den specifikke varmekapacitet for aluminium, hvor vi bruger samme formel som i forrige forsøg og indsætter faktorerne, hvor vi har massen af vand, som er 0,183 kilo, og vi har temperaturforskellen på vandet, som er 7 grader, den specifikke varmekapacitet for vandet, som er 4,18 kJ per kilo ganget med Celsius. Så har vi temperaturforskellen på metallet, som er 74,5 grader, og massen på metallet, som er 0,1 kilo. Dem indsætter vi så i vores formel fra tidligere, og får resultatet 0,719 kJ per kilo gange Celsius. Og igen udregner vi afvigelsesprocenten, hvor vi igen skal bruge den oprindelige specifikke varmekapacitet, som er 0,896 kJ per kilo gange Celsius. Og her har vi så udregnet afvigelsen, som er 19,75%. Vi er nu nået til fejlkilderne, som er grunden til, at vi måske har fået den forholdsvis høje afvigelsesprocent, som vi har fået. Den første fejlkilde kan være, at vi kun har lavet forsøget én gang hver, hvilket ikke giver et tilstrækkeligt grundlag for et overordnet resultat. De to næste fejlkilder er energitab, i form af, at flamingobæret kan have modtaget lidt af varmen, så energien er gået til spilde. Og derudover kan løget have mistet varmen, da det blev transporteret fra det kogende vand over til flamingokoppen. Nu går vi så over til vores tredje forsøg, hvor vi skal beregne bredden af et hår. Og det gør vi ved hjælp af gitterligningen her, hvor vi siger n gange lambda er lig med d gange sinus til theta gange n. Lambda er bølgelængden, n er den tilhørende orden, d er gitterkonstanten, og theta gange n er afbøjningslængden. Her har vi vores forsøgsopstilling, hvor vi har brugt vores laser, og hvor vi har håret her, Lauras hår, som fungerer som gitteret, der så spalter laseren, så vi har de forskellige ordener fra 0. til 7. orden her. Vi har så valgt at fokusere på fra 0. til 6., hvor vi har 19,9 cm, og fra håret til 0. orden har vi 540 cm. Håret og det optiske gitter kan sammenlignes, men det er dog ikke fuldstændig ens. For at gøre forsøget mere præcist, har vi gjort afstanden fra gitteret til væggen større, så vi har forstørret forsøget, så det er lettere at måle på mellem ordenerne. Og jo større afbøjningsvinklen er, jo større afstanden findes mellem ordenerne. Vi skal nu finde bredden af håret, men før vi gør det, skal vi finde afbøjningsvinklen. Før at gøre det, bruger vi tangens. Så vi siger tangens til theta er lig med den husliggende katete divideret med den modstående. Det har vi vist på denne tegning, hvor vi har vinklen, så her den modstående katete, som er 19,9 cm, og den husliggende katete, som er 540 cm.
Vi isolerer nu theta her, så den bliver til theta er lige med tangens minus første til den modstående katete divideret med den hosliggende katete. Så indsætter vi opløsningerne, så vi får vinklen 2,11 grader. Nu kan vi så regne gitterkonstanten herover, og hertil bruger vi gitterligningen, som er sinus til theta gange n, er lige med n gange lambda divideret med gitterkonstanten. Vi omformer nu ligningen, så det bliver til g er lige med n gange bølgelængden, altså symbolet lambda, divideret med sinus til theta gange n. Vi indsætter så vores opløsninger, som vi har fået heroppe fra og fra tidligere beregninger, og det bliver så til 14.564,36 nanometer. Det laver vi så om til millimeter, som ses her, og til sidst bliver det så til 1,456436 gange 10 minus 5 meter. Her er vores fejlkilder. En af dem er, at vores trekant muligvis ikke er retvinklet, hvilket betyder, at vi hverken kan bruge tangens eller sinus, da disse er ment til retvinklede trekanter. Derudover er vores målinger ret upræcise, og vi får heller ikke et resultat, der er særlig præcist.